Hej, mit navn er Ronny. Jeg har arbejdet med indlægshuller i rigtig mange år og er vant til at afhjælpe smerter i bevægeapparatet. Indlægshuller kan være en god hjælp, hvis du har smerter i fødderne, anklerne, underbenene, knæene eller hofterne. Det vigtigste for mig er at finde den løsning, der passer bedst til dig. Indlægshullerne skal fungere, så de ikke bare kommer til at ligge i skuffen derhjemme. Derfor følger jeg op på det, jeg laver og sørger for, at indlægshullerne kan bruges. GATEX-sålerne er bløde og komfortable indlæg med god støtte. De passer i de fleste sko og kan bruges, hvis du er pletfodet, har nedsunken forfod eller en hulfod. De varmes op i skoen, så fødderne laver et aftryk i skummet. De kan slibes, så der kan bygges på, så det bliver en individuel løsning hver gang. SoulMate-sålerne er et indlæg til børn og unge, der har smerter i hælene. Det markante løft gør, at hælene aflastes, når man har sålerne i skoen, og dermed fjerner smerterne fra hælene. De tilpasses individuelt i forhold til fodens længde. Hvis du tænker, at du har brug for indlægssåler, så kom op på 6. sal til indlægsklinikken i Randers.